Velkommen til dagens lektion. I dag skal det handle om en ELISA sandwich. Vi bruger denne bioteknologiske metode til blandt andet at undersøge kilder fra fortiden. I dette tilfælde for at undersøge, om der skulle være til stede, altså er Yersinia pestis bakterien i skeletter. Vi starter med at tilføre et antistof til et reagensglas. I hver trin vasker vi selvfølgelig reagensglasset med en puffer for at sikre os, at det er rent og klar til det næste skridt. Vi tilfører stof, der gør, at der udfylder de huller i ryggen, der ikke er fyldt af antigen. Næste trin, og nu bliver det spændende, tilfører vi vores prøve fra skelettet, altså DNA'et, vi har udtaget. Der kan nu ske en af to ting. Enten indeholder vores prøve et antigen for det antistof, som vi har tilført brønden, og det vil i så fald binde sig, som ses her. Hvis det ikke er tilfældet, sker der ingen binding, og antigenet vil altså forblive, så at sige, tomt. Hold kæft! Nå, hvor kom jeg fra? Jo, i det tilfælde, at der ikke er blevet tilført et antigen fra vores hold kæft prøve, vil det nye antistof altså ikke binde sig, som det ses her. I sidste trin til sygen reagerer med substratet og danner et farveskift. Altså kan vi se, at der her er tilstedeværelse af Yersinia pestis, og vores kære skelet er derfor død af pest. Vi laver naturligvis masser af gentagelser af dette forsøg, for at sikre os, at vi får det mest præcise resultat. Selvfølgelig skal det også nævnes, at det hele kan gå galt, og der altså ikke sker noget farveskift. I et sådan tilfælde vil vi kunne konkludere, at der ikke er nogen tilstedeværelse af Yersinia pestis. Men mindre naturligvis, der er sket en fejl i et andet trin i forsøget. Det er selvfølgelig også vigtigt at vide, at vi udover ELISA har yderligere metoder, hvorpå vi kan undersøge tilstedeværelsen af Yersinia pestis i DNA fra fortiden. Den ene metoden involverer blandt andet en PCR samt en genelektroforese. Der var den! Perfekt. Det er det der med teknologien, man ved aldrig, hvor man har det. Nå, jeg læser som lektion herunder. Det var alt for denne lektion. Vi ses igen i næste uge.